Her vil jeg vise dig, hvordan du laver hulmønstret til Empty Nest nederdelen. Mønstret det går over 4 omgange, og her der har jeg lavet det, der svarer til 2 gange 4 omgange. Og som I kan se, så er det nogle fine huller, der kommer til at være her i det her hulmønster. Når vi kigger på opskriften, så kan vi se, at omgang 1, der hedder den en ret, slå om, 3 til 2, og så skal man fortsætte med slå om og 3 til 2 og slå om og 3 til 2. Det, der volder problemer her, eller i hvert fald kan gøre det, det er at få rigtig fat i det, der hedder 3 til 2. Så hvis vi starter her med en ret og slå om, og så har vi 3 til 2, der står 2 masker ret løst af. Dem har vi her. Og så står der flyt de 2 masker tilbage til venstre pind. Det er de der. Og strik dem drejet ret sammen. Det gør vi her. Og så skal man kun lade den første maske falde af. Den røg der. Og så nummer 2 maske, den tager vi lige af her og vender. Og så strikker vi den sammen med den næste maske. Gør vi lige igen, så vi siger slå om. 2 ret løst af, det kommer de her. Og så tilbage på venstre pind, og så strikkes de drejet ret. Så er det kun den første maske, der slipper. Nummer 2 maske, den tager vi lige over på højre og får den drejet. Og så får vi dem strikket ret sammen. Og hvis vi gør det igen, slå om, 2 ret løst af, tilbage til venstre pind, og så drejet ret sammen her. Første maske ryger af, og den anden maske ryger over på den anden pind og bliver vendt, og så kan den blive strikket sammen med den næste. Slå om, 2 ret løst af, tilbage på venstre pind, strikkes sammen drejet ret. Nu tog jeg for mange af. Den første ryger af, nummer 2 maske ryger over på højre pind og bliver drejet, og så bliver den strikket sammen med den næste. Så slå om, 2 ret løst af, tilbage på venstre, strikkes drejet ret sammen. Første maske ryger af, den anden maske ryger over på højre pind og vendes og kommer over på venstre pind, og så strikkes de 2 sammen. Gør det lige sidste gang. Slå om, 2 løst af og til venstre, drejet ret sammen. Første af og den anden over, så den kan blive vendt rigtigt, og bliver strikket sammen med den næste. Og så ser det sådan her ud.